Jeg hedder Emma. Jeg går på Sydskolen afdeling Asnes, og jeg har lavet en GeoKids maske. Det er flot, Gustav. Det er da ikke endnu. Skal det ikke være med? Det er også med. Det er fandme meget gode. Det er så stærkt. Kan man bo derude? Ja, kan man bo derude?